Så har vi lige været i biografen igen. Denne gang har vi set Bridget Jones. Vild med ham, tror jeg nok, den hedder. Var det ikke det, den hedder? Det var lige det. Det var lige det. Ja. Dejlig film, synes jeg. Hvem elsker ikke bare Bridget? Vejland, gør du ikke? Jeg synes, det var en god film. Ja. Jeg synes, Renée Zellweger, jeg kan ikke sige hendes efternavn, det er også fuldstændig ligegyldigt. Hun spiller jo bare fantastisk, som hun gør i de foregående film. Det er 24 år siden den første film kom. Og du har læst op på det? Jeg har læst op på det. Og så hørte jeg lidt i Godmorgen Danmark i morges. Man må godt snyde lidt. Og hun er selvfølgelig blevet ældre, Bridget. Og en lille smule klogere. Eller en lille smule mere moden. Eller hvad man skal sige. Meget, ikke? Meget. Ja. Skal man sige. Mor til 2 børn nu. Og, men altså, hun er jo stadigvæk bare, laver bare stadigvæk tåkrummende, dumme, pinlige ting, som Bridget skal gøre. Fordi det skal hun jo bare gøre. Jeg synes, hun er fin. Ja, hun er fin. Ja. Vel er hun så. Filmen er sød. Den er rørende. Den er sjov. Er den mere? Kan du finde på mere? Nej, det kan nej, men vi kan jo selvfølgelig ikke, vi skal jo ikke spoile, hvad den handler om. Nej, det vil være fjollet. Ja, det vil være lidt fjollet. Ja. Men hvad hedder han nu? Hold kæft, hvad hedder han nu? Hvem? Hendes gamle flamme der. Ej, jeg er helt blank lige nu. Det er ikke Hugh, du tænker på? Er ham, der er død, eller hvad? Nej, Hugh Grant. Ja, men det sagde jeg jo. Ja, men hvad hedder han i hvad hedder han i Bridget? Det er jo lige meget. Vi ved, hvem det er. Daniel. Han er selvfølgelig også med, jo. Og han er også blevet ældre. Og det må man sige. Han holder sig måske knap så godt, som Bridget gør. Men han er blevet ældre, og han er også blevet lidt mere moden. Han blevet runken i kanten. Nej, det er han. Men han er jo dejlig. Han er jo blevet en rigtig, rigtig god ven til Bridget. Og hendes børn. Ja. Det er dejligt at se. Så alle sammen er blevet lidt ældre, lidt mere modne. Spiller lige godt. Livet tager nogle drejninger, og det gør det i hvert fald også for Bridget. Det må man sige. Men hun skriver stadig dagbog. Det som hun gjorde i... det har hun så gjort i 24 år nu. Det er sgu meget godt klart. Ja. Det må man sige. Ja. Men jo, jeg synes, det var en skøn film, som jeg helt klart kan anbefale. Hvad skal vi... hvor er vi på skalaen? Det skal vi også lige have på. Skal den også have stjerner? I hvert fald et tal, ikke? Skal den have et tal? Ja. Fra hvad? 1 til 5? Ja. Hvad siger du? 4,5. 4. Okay. Ja. Det er nok også mest en pigefilm. Kvindefilm. Men klar anbefaling herfra. Fuldstændig. Gå ind og se den, hvis I har vil grine, græde, underholdes. Ja. Anbefaling herfra. Ja, også herfra. God film. God film. Ja.